Vi har dit blod på den kæbe, vi fandt i skoven. Du lyver. 500.000 kroner, hvis du ringer ind med den allerbedste idé. Tænk, hvor nemt alt ville være, hvis vi havde så mange penge. Er du kommet frem til noget? Hej mor. Hej skat. Kom hjem. Så du godt. Det er godt at se, at du har det bedre. Jeg tror, du vil stoppe med det. Ja, hvordan skal jeg komme? Klar over, at hun styrer dit liv, som hun styrede din fars. Hvad fanden i helvede bliver du dag? Altså, hvis ikke du havde været sådan en lille møgeunge hele tiden, så var han der sikkert stadig. Jeg håber, du holder op med de piller. Kenny! Ved du hvad, Kenny, han flytter en skid. Hvad er det? Nu siger du det. Der er ikke noget at sige. Din mors hus! Er det der? Du for helvede ikke huske noget. Jeg gør alt for dig. Kan du huske, hvornår du sidst var vred?